Hvad jeg aldrig hørt, så har de en chopper oppe i luften nu. LOL! De spawner bare derinde. Hvor? Det er den fjende, der spawner lige foran mig. Uden overhovedet. Vi har spawnet. Kommer du efter mig? Ja. Jeg skal lige have den anden helikopter også. Den kommer lige. Du er en kram. Like a boss. Jeg har lige nakket begge helikopter. Chief guide. Ej, det havde bare fik flyet. Like a boss. Dennis, hot pickup. Ja. Ramte ikke. Prøv lige en gang til. Okay, fail. Alt for højt. Ja, men jeg blev lige ramt. Jeg repair lige. Jeg repairer lige. Skal jeg flyve? Jeg skulle lige glad. Okay. User left your channel. Jeg tænkte lige frem på at give noget gun på den. Kabum. Bare hold øje med, at det ikke går i antieren. Jeg håber ikke, det er antier der. Sæt 11. Død. Ja, han havde sgu en flere. Like a boss. Det er godt der. Jo, noget for mig. Jeg har flere, hvis det er. Roger that. Repairer du? Ja. Det er ikke en god lyd, det der. Shit, ved du den er? Nej. Lige frem. Okay. Der var jeg godt nok helt sikker på, at vi døde der. Jeg tror, vi skal være glade for vores anden helikopter også, var det? Vi skal også være glade for, at han sigter rimelig dårligt. Vi tager dem med, hvad her, der har... Der er spawn helikopter. Flyt, dæk, ned. Fuck, næsten. Jeg har smukt. Morten, det er mig, der bruger først. Jamen, det er fint nok. Det er fordi, den lige skulle være klar, ellers så hørte jeg ikke lige, eller hvad fanden. Helikopter. Jeg har long range, så det er sammen med at affyre det. Flyv væk. Nej, du har flash, ikke? Det er lige meget. Flash. Jeg har brugt. Dens. What? Ja, den ramte os på buen, så vi døde heldigvis ikke. Vi skal bare lige ud af range på de der helikopter der. Fuck, jeg har forsket kill på den der. Og man kan have gjort noget. Enten har man flares, så dør man af mit skud, eller så har man den der anti-static halløj, så dør man af din skud. Ja. 2 choppers. Hit. Ej, Morten.